vil så tegne jeres hjem. Det vil sige en udsigt fra jeres hjem, eller et symbol, eller en genstand, der for jer virkelig betyder hjem. Jeg vil gerne byde velkommen på en rejse i, hvordan vi forholder os til rum og sted og tid, og hvordan vi forbinder os med vores omgivelser, eller vores evne til at forbinde os med noget, der er større end os selv. Når vi møder et andet menneske, så er vi i stand til i et splitsekund at afkode, om vedkommende er os fjendtligt stemt eller venligt stemt. Det, som blandt andet arbejder for os, er de såkaldte spejlneuroner. En relativt ny neurologisk opdagelse. Og det betyder, at hvis jeg for eksempel vinker, så sker der nøjagtigt det samme i jeres hjerne som i min. Bortset fra, at I ikke udfører den motoriske bevægelse. Jeg ved godt, hvad han bruger. Må jeg få den der forklaret? Ja, nu er det bare, det er et spejl. Det er et spejl? Det jeg hentede på Bornholm, sådan et antikspejl, jeg købte meget dyrt. Jeg tror, det er sådan en kopi, som jeg bare bliver fascineret af. Ja. Det var sådan en drøm, jeg har haft engang, som var meget stærk, hvor jeg følte mig meget hjemme. Og det var en bjerg, og så først så lå jeg på bjergtoppen, og så startede jeg lige så stille at glide væk fra bjergtoppen, men helt stille op i luften. Ligesom.